Goddag fans. Jeg skal lige have at vide, vil I gerne have, at jeg laver om piger, som jeg finder på nettet, eller kendte? Det skal I bare skrive i kommentarer til denne film, og så kan I hygge jer. Jeg siger lige nogle gode ord om dem, der har kommenteret ved mig. Jeg vil gerne sige tak for alle de dejlige, kan man kalde det, kommentarer, breve I har sendt til mig. For eksempel der er en, der har skrevet til mig her, han hedder FUCKCBR. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men det er med Fox CBR. Det kan være, det er Fox Chris Browns. Ja. Nå, anyway, han har skrevet til mig. Hej, hvor bor du henne? Jeg kunne godt tænke mig at få fat i dig. Du er et svin. Jeg er lidt over det hele her og der. Men jeg har fået masser af andre kommentarer. Hvis vi prøver at gå ind og se efter dem her. Der er for eksempel en, der siger 555FF. Han siger, bliv om at blive voldtaget. Ja, det gør de. Og så skriver han bagefter, du beder om at blive revet i 2 stykker, så skarp. Ja, det kan godt være. Jeg har ikke prøvet det endnu. Det kan godt være, det er dejligt. At selv dine kugler ryger til øst og vest. Skulle vi grine nu? Okay, så er der en anden en, der skriver, jeg kan ikke udtale hans navn, men ja. Haha, det er så fedt. Men mest fordi du er så dårlig til at forklare ting, gør det hele mega epic. World of Warcraft freak, tror jeg. Det ved jeg ikke. What the fuck. Haha, lav en til, og alle dem, der rager på dig, det gør, at det bliver mega federe. Jamen, det får du jo ved her, jeg er i gang med en ny en. Så er der en, der hedder et eller andet, er det 2? Fuck hvor lamt du har et dag, eller fuck hvor lamt du har dag i dit liv, mand. Men så lav sådan en video, og så tag dig sammen, mand. Okay. Så er der en, der hedder Gudrun. Ja, det kan man også godt hedde. Haha, så godt. Ja. Yeah. Så er der en, der hedder The Habbo Aquil. Habonørd. Haha. Nå, det er, han skriver det for 2 dage siden, og i dag har vi den 12. Som har været i mandags. Hey derovre. Ja. Anyway. Det er skabt af en lam video. Hun står, kom herover. Det er skabt kun dig, der føler det, mand. Du er klam nok til at gemme billeder på din computer og sætte dem ind i en film. Har du fået lov til at pigerne at bruge billederne, og der er noget, der hedder en lov. Og du sidder og snakker om, at du har mere lyst til, i stedet for at snakke om det. Føj. Ja, det kan jeg godt sige. Der skammer jeg. Jeg vil gerne sige undskyld. Som om. Jeg er sådan lidt okay. Den der besked i går, den kunne du godt have lavet meget bedre. Men på grund af at du lavede den, så ja, hvad kan vi sige? Så laver jeg en til. Og der er flere, der laver en masse gode hvad kan jeg kalde kommentarer, hvad du siger. Så jeg vil gerne sige, at jeg laver en ny en om kendte. Så vi ses.